Og velkommen til disse historiske lokaler, hvor Michelle og jeg, vi sidder og skal fortælle jer lidt om vores kommende projekt, Historielaboratoriet. Vi vil nemlig en gang om ugen sidde herinde og tage imod en forsker og ekspert på anden vis i et spændende område fra i virkeligheden stort set alt, hvad der er at tage af historisk viden og anden faglig ekspertise derude. Og så bruger 10 minutter et kvarter på at tale med dem herinde om deres emne, som nogen derude måske kunne blive lidt klogere på nogle underfundige ting, som bare ligger på og venter på at blive fortalt. Det her projekt, det er tænkt som et brobygning mellem hele den her enormes videnmasse og vidensbank, vi faktisk har, der kunne blive formuleret ud til brug i undervisningen, eller sådan set grundlæggende, hvis man bare synes, det er sjovt at vide noget om. Vi glæder os helt vildt meget. Det gør vi, og vi kan jo allerede nu løfte sløret for, vores første emne kommer til at være. Pia, hun har haft Carsten Janke inde i studiet her til at tale lidt om sex i middelalderen. Ja. Og det kan vi godt love for, at bliver rigtig spændende. Ja, og de næste par gange vil vi behandle emner, som går vidt og bredt fra begreber som valuta og bankvæsen, helt frem til historiefortællinger om sko, køn og identitet og klimaforandringer. Så hold på hat og briller og nyd den her lille vidensbank, vi åbner op for, og kom endelig med feedback eller bud på spændende inputs. Hvis I har nogle gode idéer til nogle eksperter, vi skal invitere ind, så kontakt os på vores kanaler, SoMe-kanaler eller inde på vores mail. Ja, og det skal lige siges, at videoerne her, de kan findes på vores hjemmeside artcat.dk eller inde på YouTube. Ja, og vi håber, at I vil få lige så meget ud af dem, og som vi har haft af at lave dem. Så god fornøjelse.